Hej YouTube, velkommen til en ny video. Denne gang skal vi reagere til endnu en filmtrailer. Denne gang er det Twisters officielle trailer. Så en reboot går jeg ud fra, for jeg er ret sikker på, at der er en film fra 90'erne, som der hedder det samme, eller bare hedder Twister, og hvilket er en film om en, hvad hedder en tornado, der bringer kaos og ødelæggelse til en by. Måske endda lidt mere end bare en enkelt by. Jeg tror ikke rigtig, jeg har set den film. Jeg tror, jeg har set clips derfra. Men jeg ved i hvert fald, at det er sådan en rimelig meget ikonisk film, og selvfølgelig med en ikonisk film, så skal det selvfølgelig rebootes. Eller i hvert fald, det de prøver på i hvert fald, at simpelthen de kan gøre det lige så godt, som de nu kan med den første. Og så det skal nok blive interessant i hvert fald. Jeg kan ikke huske, om der var nogle skuespillere, der var, altså genkendte nogle skuespillere, der var med i den originale. Ja, så jeg aner jo ikke lige helt, hvordan man kan kopiere det, eller om de måske bringer nogle af dem tilbage til den her. I don't know, i hvert fald, jeg kunne i hvert fald ikke rigtig genkende nogle af skuespillerne, der var på thumbnailen, da jeg klikkede ind på den her video her. Så det kan godt være, at de går med en completely new cast. Så ja, jeg kunne godt forestille mig, at det er sådan en mere moderne take, fordi jeg kunne forestille mig, at den gamle, det er jo sådan, okay, det skete i det område på det tidspunkt i 90'erne nu. Hvad er det nu, hvis det sker nu? Så det skal også være sådan rimelig interessant på det punkt, højst sandsynligt, fordi vi tager den moderne til sig, eller moderne udgave af det i hvert fald, så. Men ja, så det skal nok lige se, om jeg kommer til at forstå noget af det, fordi jeg er ret sikker på det, jeg mener, det skal være en reboot og ikke en efterfølger. Kan du feel it, can you chase it? Ja, der står ikke noget om det nede der i hvert fald. Der var også noget andet, jeg ville have sagt. Fanden var det nu? Ja, det kan jeg så ikke lige helt komme i tanke om nu, men i hvert fald, det er jo sådan. Det er i hvert fald interessant at se, om jeg kommer til at gætte noget af det, til at gætte det, fordi at det. Igen, jeg har kun set clips derfra, så det kan godt være, hvis jeg husker den, at det kommer tilbage til mig fra det tidspunkt, så. Så ja. Så kan det godt være, at jeg kommer til at genkende på det punkt. Nu kommer jeg jo lige i tanke om, hvad jeg vil have sagt med det der med, at jeg ikke havde forventet, at det her, den her film ville udkomme, eller den her reboot ville komme. Fordi at, jamen, det var bare ud af det blå. Altså, når, jeg tror, når jeg reagerer på den her, så er det 7 dage siden cirka, at den her trailer udkom, i hvert fald på YouTube. Jeg tror, kan ikke huske, om det var en af dem, der var en del af hvad kan man sige, Super Bowl trailer, så det kan jeg så ikke huske, om det var en af dem, der skulle være der. Men jeg er ikke til mig, min kat, hun lærer mig lidt. Så ja, så det var mere og mere ud af det blå, fordi jeg synes lige pludselig, så jeg bare blev rekommendet af en masse YouTuber, der reagerede til den her trailer her, så tænkte jeg, hvad er det? Twister, det virker til at begynde. Nå, ja, det er jo den der film der fra 90'erne af. Har de lavet en ny film, eller laver de en reboot, eller hvad det skal være? Så selvfølgelig har jeg jo ikke set nogen af de reaktionsvideoer, fordi at jeg skulle ligesom selv reagere på det først. Men jeg har ikke hørt noget om, det var bare sådan fra den ene tidspunkt til den anden, fordi jeg synes ikke rigtig, jeg har hørt noget om, at på Facebook eller Instagram eller noget, at de vil lave en ny Twister-film om en reboot eller en efterfølger. Så det bliver spændende at se, hvordan det kommer til at blive, fordi det kan også være en efterfølger, fordi jeg kan ikke huske, at den første bare hedder Twister, og sådan den hedder Twisters, og det kunne godt hentyde til, at det er en toer, hvis det skulle være. Men i hvert fald, jeg tror ikke rigtig, jeg vil snakke så meget mere, fordi altså. Det er bare to og kommer til at gennemtage mig for meget, så jeg er sådan lidt halvt træt nu her, så når jeg optager det her, så det beklager jeg også lige lidt. Men jeg tænker mig, at vi skal gå direkte til sagen, så let's go. For Universal og Warner Bros. Okay, gå sammen om det. Dodge whatever's in there, it's big and it's moving fast. Drive! Go, go, go! Go, go. Himself tornado wrangler. If you feel it, Jason! I said if you feel it, Jason! All right, here we go. Oh, she's perfect. She's gorgeous. Are you
you thought you could destroy a tornado. We never had a chance. You want one? You don't face your fears. You ride them. Interessant. Ja, den kan fjolle lidt. I hvert fald meget interessant i hvert fald. Det virker som om, jeg har måske set den film alligevel, fordi der dukkede ligesom noget op med, at jeg føler lige min kat. Det virker som om i hvert fald, at noget af det kom til mig, da jeg så traileren, fordi det virker som om, det jeg kunne genkende noget af det igen. Det kan selvfølgelig godt være for klipsene, men jeg synes i hvert fald, at jeg har set en film, hvor det omhandler en tornado, en kæmpe tornado ved at ødelægge det hele, og de skal prøve at både med at stoppe det, men også så du ved, sørge for at folk kommer i sikkerhed og alt det der. Jeg er ret sikker på, at det var den også, hvor der lige pludselig går ild i en tornado, og så er der en person, der flyver ind i den og brænder ihjel i tornadoen. Det kan så her. Det kan også være, det er den der, der hedder Into the Storm, fordi det lyder mere rigtigt, som I kan måske se her. En, der laver en ranked tornado-film. Så det kan godt være, det er den der, måske jeg kommer til at mixe det lidt sammen, fordi det er jo lidt halvsvært at være kreativ, kunne jeg forestille mig med at lave film, hvor det er en tornado, der terroriserer det hele. Men at finde på noget nyt, så det kan godt være, jeg kommer til at mixe de to sammen, men i hvert fald, det kan godt være, at de har nogle, hvad kan man sige, en lille tilbagekald til det måske, I don't know. Men ja, i hvert fald meget interessant, rimelig virkelig til at være en fin take på det i hvert fald. Igen, jeg tror ikke, jeg har set den her, for jeg tror, det er Into the Storm, jeg kommer til at snakke om lige før. Men igen, det kan godt være, at de har taget lidt idéer fra som en reference eller et eller andet, I don't know. Men i hvert fald, der virker til, at nu er begyndt at komme flere tornadoer, som de skal så til at til at være bekymret om, så i hvert fald interessant. Jeg kunne godt forestille mig, at jeg ville tage ind og se den her i hvert fald. Jeg tror måske også godt, at jeg skal tilbage og se, for at se den originale, bare for at være sikker på, fordi indtil videre, så virker det ikke som om, at det var noget, der var referencet der, som der røg over hovedet på mig, så det kunne godt være en hentydning til, at det er en reboot af den første, og så gør det en mere moderne take af det, kan man jo sige. Jeg føler alligevel lidt, at jeg skal se den første Twister-film. Jeg tror ikke, der er lavet flere ud over den fra 90'erne. I don't know, men i hvert fald, jeg tror i hvert fald, jeg skal se den. Og så, ja. Og så se, om der måske er referencer til det derfra, at de er puttet med ind her. Sådan, så jeg måske kan følge lidt med, måske. Jeg kan i hvert fald godt huske den der Into the Storm, for jeg mener, det var den. Og jeg synes, den var ganske glimrende også af en tornado-film at være. Så ellers, igen, skal det også være, meget det er bare mig, der er træt, og ikke helt kan finde rundt i det. Men i hvert fald, så må I i hvert fald fortælle mig ned i kommentarerne, hvis det er Twister, det er sådan, eller om det er Into the Storm, selvom jeg mener, det er Into the Storm, der er sådan. Men ja, det kan I bare fortælle mig ned i kommentarerne, hvis der er noget af det, jeg tager fejl af. Så, men ja, som sagt, jeg tror, det var alt for den her gang, så jeg i hvert fald sige tak, fordi I så med. Hvis I kunne lide videoen, så giv en like, kommenter også gerne ned, hvad I synes om videoen, og kommenter også gerne ned, hvad I synes om den her trailer her, om I regner med, at jeg skal ind og se den her video her, eller venter I på, at filmen udkommer til, hvad anmelderne siger, eller hvad nogle YouTubere siger, eller whatever. I hvert fald fortæl mig gerne, at jeg skal enige om det nede i kommentarfeltet. Jeg har socialt medier nede i beskrivelsen, hvis I har lyst til at følge mig der, og hvis du kunne lide, hvad du så, og godt kunne tænke dig at se flere videoer fra mig, så tryk gerne på den røde subscribe-knap. Og hvis du har tid og lyst, kan du også prøve at tjekke mine andre videoer på min YouTube-kanal. Det er også et meget stor pris på. Men ellers, så er det vist ikke så meget andet at sige tak, fordi du så med. Og jeg håber, vi ses igen i min næste video sammen. Hej hej!